Goddag sammen. Det er i dag den 12. januar, og klokken den er turen i lige nu. Jeg skal afsted til, jeg tror det er... Det tjekker jeg lige hurtigt. Men så kan jeg lige fortælle, at mig og smuklingen, det ene Sonja, har 2 år og 4 måneders dag i dag. Så vi er sammen i 2 år og 4 måneder. Det er i hvert fald den dag, vi mødtes for alt første gang i Stockholm. Så det er 2 år og 5 måneder siden. Jeg tror, vi sådan er befejret på en eller anden måde. Jeg er ikke sikker endnu, om det bliver noget lækker mad i aften, eller det bliver noget andet. Eller vi laver et eller andet. Jeg skal i hvert fald nok finde på et eller andet. Hun ligger i hvert fald ikke og sover lige nu, for hun er vågnet. Så det kan godt være, hun har hørt det her. Så skal jeg lige stille. Jeg tror, jeg skal afsted til Institut for Idræt, tror jeg det hedder. Hvor en fra min klasse, forældre arbejder og forsker i alt muligt inden for idræt. Så der skal vi da lave nogle test, få en rundvisning, og det skal blive rigtig, rigtig hyggeligt. Det her, det er mums. Ikke så gode macros, men det er mums. Så er morgenmad klar. Sådan der 200 gram skyr og 35 gram granola med jordbær, hindbær, vanilje, hvis jeg ikke husker helt forkert. Så tager jeg noget vand, fordi jeg vil meget gerne blive bedre til at drikke noget mere af. Og så inden jeg går, så tager jeg en Monster med mig for at få en lille smule koffein. Så jeg går her om... Hvad fanden er klokken egentlig? Jeg går her om 20 minutter. Så skulle jeg meget gerne kunne op til vuggestationen, hvor jeg skal tage toget. Så er vi sgu på vej ned til busstationen. Jeg tror, jeg er lige så brugt for sent på det, men jeg skal have nok nå det. Jeg skal bare videre til Institut for Fitness, og så snart det. Lort værd. Går vi lige den her sketchy ass gang hernede, fordi vi skal over på den anden side og tage 150S mod Nørrebro station. Og lige gift. Du larmer. Vi skal have 160S. Hvor er det, vi skal hen? Nå, ja ja. Universitetsparken, jeg kan ikke huske, hvad det hed. Og så er det 2 minutter skærne fra, så er vi der. Vi kan lige sige hej. Goddag. Goddag. Hvad så? Gode YouTuber. Tak, tak. Hvad så? Hvor går I henne? God. Er det bare skole? Ja, okay. Jeg er bare på besøg, hvad hedder det? Ja, det er andet. På sådan en rundtur. Ja, jeg filmer i dag, så. Nå, det var fedt. Og man skal have en vis troværdighed, så man ikke bare siger, ja, så kan I forestille jer. Det kan man jo gøre en gang imellem. Der kan være åben for, at man som studerende eller som ansat kan gå ned og... Klar til at løbe, Jacob? Nej. Det er pissehårdt. Jeg er her som videnskabelig assistent. Det gør jeg, fordi at jeg er for minutter. Sender de her røntgenbølger igennem, og så er det sådan set det. Så får vi sådan set det. Ja. Så stopper scanner og skal ind og starte den hver gang. Så er for at sige, at vi lige sørger for at... Får du noget? Ja, for fanden. Du skal skifte tøj, jo. Det er altså det vi kalder det farlige fedt, det her, hvor... Jeg synes, jeg bange på skidt på her, og så åbner jeg lige for mig.
Jakob. Og ellers kommer Jørgen og fortæller lidt bagefter. Men jeg tænker, at vi skal spille lidt Kahoot. Det går ud fra i kælderen. Ja. Hold da op. Hold kæft, Bjørk. Du er en bise. Du er sådan en bise, Bjørk. Jeg har hos McDonald's. Skal du med? Vinden er lidt grov, men vi er næsten hjemme på turen. Så den skal bare op, og så skal vi lige ned og spise, inden vi skal videre til IKEA. Så har vi fået nogle ting ind. Vi har ikke fået samlet nu. Jeg har fået et garderobeskab. Jeg har købt et spejl. Jeg har købt nogle andre mindre ting til spejlet. En plante, knager, alle mulige voksne og hyggelige ting. Jeg skal lige hurtigt ned i Fakta for at købe energidrik til mig og Sonja. Vi skal løbe og træne. Jeg skal op og dødløft i mine nye sko. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at vise jer, men jeg kunne eventuelt lige vise jer, hvad der står der. Converse, som er en dødløftsko, kan man næsten sige, inden for YouTube-communityen. Jeg kan lige få et lille sneak, inden I får lov til at se med træningen. Jeg ved ikke, om I kan ane en farve. Så får jeg heller ikke se mere. Det kan jeg se mere, når jeg skal træne. Der skete faktisk også en fejl med, med min shipping. Jeg købte et par, fik to par. Jeg købte et par høretelefoner, fik to par høretelefoner. Jeg købte et SD-kort og fik to SD-kort. Så her er vi bare nødt til den. Jeg har en ekstra, som I sikkert ikke kan se. Men jeg offrede 50 kuldedarter for at tage en ekstra, fordi det er i dag. Ja, det er ikke mener i dag. Jeg skal op og dølle med Lukas nu. Min nye Converse. Så det bliver spændende. Jeg håber, at Converse er gode at løfte i. Jeg har set en masse reviews om det. Så det bliver bare med at prøve det selv. Nu går vi lige ned i gangen her. Jeg vil hurtigt sige noget. Tidligere i dag, som jeg også så klippet, der blev jeg genkendt. Fordi jeg synes, det er rigtig fedt. Det var fedt, de lige kaldte mit navn. Jeg fik hørt det lige først fra Jakob, der sagde det til mig. Der var nogen, der kaldte mit navn. Men så gik jeg lige over og sige hej. Det var lige rigtig hurtigt, fordi gruppen, eller min klasse, gik videre til det, vi skulle næste gang. Men fedt, at jeg gad at komme og sige hej, drenge. Super fedt at med. Og mange tak, fordi I gad os med til jer alle sammen. Klassisk at lukke hjælpgård, det er, du siger i din video. Sådan. Begynder at dødløft, og så dødløfter du aldrig en video igen. Hold din kæft. Ja. Sick Angus, dude. Sick Angus, dude. Oh my
Jeg skal bare et efter. Så vi tip-top. Så er vi på vej hjem, eller det er vi faktisk ikke, vi er på vej i Fakta. Vi skal lige op og hente noget, jeg skal lige op og hente noget aftensmad til mig og Sonja. Vi skal have noget pasta, noget kylling, og så regner jeg også med at købe en lille smule dessert. Lige for at runde min macro sat. Men jeg skal ellers lige have noget mere protein, jeg mangler en del af. Men lad os være sådan forholdsvis godt på vej mod min andre macro. Så det kører sgu egentlig meget godt. Gør også en god træning, lidt kort, for kæft hvor var jeg træt i dag. Men jeg startede med noget 4x430. Og så kørte vi ellers bare noget hypertrophy slash muskelopbyggende træning. Selvom jeg holdt den kort, fordi jeg skulle hjem til Sonja, da hun ikke har det særlig godt. Men lad os lade top i Fakta og lige få fat i noget mad. By the way, kunne I lide min nye kuffe nøjes? Ja, det tror jeg snart ikke. Aftensmad. Cirka 70 gram spaghetti, kogt, ikke kogt, hvad hedder det, tørt, men kogt omkring 140-150 gram, og 200 gram stegt kyllingebrystfilet. Til dessert, en hotdog bar og en sovs på skyr med 0,2% fedt. Creme fraiche med 18 smager. Noget bedre, men ja. Hashtag cutting, ja. Yeah.